Så skal vi til at gå i gang med fremlæggelserne. Men først så har jeg altså lige en rigtig sjov historie, jeg lige skal fortælle jer. I morges, da jeg kom op på stationen, så lå der en død kat. Og han lærer den skal bare til at dø. Derfor var det jo vel, at jeg havde min yndlingsbog med 101 måder at tilberede en død kat på. Nå, men hvis vi starter med Karina og Maria. Vi har så en katten, som er vores yndlingsdyr. Ja, Emma, kan du lige slukke lyset? Så, der findes jo mange forskellige katte. Der er blandt den hårløse. Hold kæft, hvor den grim. Jeg har en derhjemme. Så er der sådan en hyggekat, og det gode ved den, det er, at man kan sætte den ud til Halloween. Ja, og altså, man kan skræmme sine naboer væk af fulde. Ej, Mads, du pakker kraftedet med din mad væk. Hvorfor må du spise, når jeg ikke må? Det er fordi, jeg er en sulten lærer. God fremlæggelse, men katte har det altså bedst på motorvejen. Jeg hedder Anders, jeg er fra Randers, og jeg skal have alle sammen i geografi. Ja, og som sagt, så bor jeg i Randers, og Randers, det ligger lige her. Ha, så du får det mørke lige nu, hva'? Kender du bunderøven, eller hvad? Og hvad var det så lige, du havde? Mit navn er Martin, men mine venner kalder mig lige, så skal du ikke kalde mig, hvad? Og bagefter så vil jeg gerne lige introducere jer til noget, der hedder Wikispaces. Ja, og som I kan se, så har vi Wikispaces. Hey! Stille! Nu siger jeg kraftedeme stille! Jeg gider ikke være den der sure, der gør! If I take pictures, might do your best. Make friends on Instagram. I har da rigtig nok diskotek herinde, hva'? Kom så, sæt dig ud, så kommer vi i gang. Velkommen tilbage. Så skal vi endnu en gang ind i historiens vidunderlige verden. Inden vi går i gang, er der nogen, der har noget at sige? Ja, Anna? Hvordan er den weekend gået? Den er gået fantastisk. Eller, det er så meget sagt. Julia, hun spildte igen vand ud over min matematikbog, og så tog hun den anden og bed John af. Fantastisk at være forældre. Glæder jeg til det. Men ja, og så var jeg også på London, nede hos svigerforældrene. Rode i den gode danske muld. Ja, læste øbogen. Der kan man tale om mønsterbrydning. Nå, men lad os komme tilbage til historien. Nå, lad os komme i gang med Første Verdenskrig. Hvad var det lige, der kendetegnede Første Verdenskrig? Det var Hitler. Nej, Rasmus, det var det ikke. Og nu skal jeg vise dig, hvad der kendetegnede Første Verdenskrig. Det var skyttegraven. Kan I se det? Det er skyttegraven. Og hvad var det lige, man kaldte Første Verdenskrig? Hvad var det? Kom, til navn. Jeg kan krig. Nej, det var en skyttegravs krig. Du gik fra den ene skyttegrav til den anden. Og man begyndte også at opfinde maskingevær. Og så sad de altså nede i deres skyttegrav og sagde duk, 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 og så skød de hinanden. Og derfor blev det en utrolig blodig krig, hvor over 2 millioner døde.